Warte dann. Ach, dann da gehört die dann da. Der müsste. Drei? Er hat der Körnli bei ihr. Die haben Rotte, die haben wir öfter hier. Okay. Kein Vorstell, der war vor. Wo ist er? Kein Vorstell, der war vor. Ein Rotte öfter, ja. Nee, mal jetzt hier mal rein. Den war du. Okay. Ich lade ikke nogen forse det så, hva'? Nu kører vi bag, ja. Jeg kører hele tiden foran ham. Ja. Hvor er der også mest en lager, der står over. Hvad tænker du på det? Så vi kører foran ham. Yes. Hvad filmer I til? Ikke noget specielt. Det er fordi, jeg lige har fået en ny jakke. Hvordan forholder du dig til teksten? Kender du, nægter du? Ja, jeg er over helt udenom. Går heller ikke. For ellers gør vi bare det, at når I tænker briller, så ser vi bare lige ned her. Så kan du få lov til at komme videre. Kommer til at tage ud over. Har du fået den? Er du dum? Mit hjerte banker. Hva? Mit hjerte banker. Jeg tror det var mig, men jeg skulle snakke med. Hvor meget har jeg blivet på? Det ved jeg ikke. Men det giver også et klip, hvis... Så nu har jeg to klip. Har du to? Hvad havde du alt, når du får kørt den længe? Fantastisk. Det er sygt. Lad være at sige det til mor og far. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again.